mit, det hedder provinsbykompleks. Der dufter af friskt kød. Der dufter af safter fra en endnu ikke benyttet skød. I mørket bag opdagelsen af, at hun er sød, ligger vidstheden og om samtalen snarlig og pinlig død. Væk er det friske pust af liv, og tilbage er kun længsel. Så nemt er det sgu heller ikke at nedlægge kvinder. Så svært er det at frelægge sig minder om stunder, der binder sig til nettingen. Hun rullede smøger, fortalte historier om demoer, røde demoer i storbyen. Og jeg nærmest slugte en hel flaske vin i sjul begejstring. Mit svømmende blik og mine fordrukne tanker, de rammer mig i aften, og jeg skammer mig. Jeg kender hende ikke, og jeg møder hende nok aldrig igen, og hvis hun vidste, at jeg havde stadig lidt idéfilt, så ville det på det nærmeste være hendes pligt at blive væk. Jeg gemmer mig i den mindste sæk, jeg kan finde. Den er faktisk en smule ulækker. Det er sådan en gammel sæk, og den lugter voldsomt af bræk, spæk og alkohol, men i mindste er god behold, og sammen den var kun kort, men da den var til stede, da havde det som lort.